bare lige en hurtig video. Min second channel, Just Brilliant. Gå ind og subscribe til den nu. Der kommer videoer hver dag i 2 måneder. 2 videoer hver dag i 2 måneder. Så glæder til det. Så ja. Der kommer en video senere, en stream senere, så glæder til det.